Med den her kondenstørretumbler, så kan du stole på, at dit tøj bliver tørret skånsomt, men særdeles effektivt. Du får nemlig en maskine med et særligt udviklet skånetrumle og rib, som tumbler dit tøj på en måde, så det bevarer sin struktur og kvalitet. Og som en bonus, så har den self-cleaning kondensator, som holder det lave energiforbrug A++ i hele produktet til levetid. Og så slipper du også for selv at skulle rense kondensatoren. Maskinen er udstyret med sensorstyret tørring. Det betyder, at så snart tøjet er tørt, så registreres det af maskinens sensor, og den vil automatisk afslutte det igangværende program. På den her måde der undgår du at overtørre dit tøj, og du sparer samtidig både tid og ikke mindst energi. Og nu sker det faktisk endda endnu hurtigere. Den tørrer en fuld maskine op til 35 minutter hurtigere end tidligere. Hvis du har følsom hud, så vil du glæde dig over, at modellen her er ECAF kvalitetsstemplet. Og ønsker du at time tørringen, så programmet afsluttes, når du kommer hjem, så kan du altså også vælge at udsætte starttidspunktet. På den her måde, så kan du tage tøjet ud af maskinen, lige når det er færdigt, og undgå, at det ligger og bliver krøllet i maskinen. Kan du omvendt ikke nå at tage tøjet ud af maskinen, så har du også mulighed for at slå antikrøllefunktionen til. Og på den her måde, så sørger maskinen for, at tromlen kører, og modvirker, at tøjet ligger statisk i for lang tid, og på den måde bliver krøllet. Som en ekstra bonus, så har den LED-belysning i tromlen, så du altid kan finde selv den mindste sok, der har gemt sig. Og til jer, der har små nysgerrige fingre i familien, så kan I glæde jer over, at maskinen her har børnelås, som forhindrer enhver ændring af det igangværende program.